Hej med jer. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver en dobbeltmaskeaflukning. Og det er netop den slags aflukning, som vi bruger i Haven Gloves hernede ved hånden og ved tommelen. Så man får sådan en ikke alt for tyk aflukning, men så strikken stadig ikke ruller. Så jeg har lige slået et par masker op her. Og det man gør, det er egentlig en slags almindelig aflukning, det vil sige, at man strikker nogle masker og hiver ligesom maskerne over hinanden. Men det er måden, man strikker maskerne på derhenad, som er anderledes fra den normale aflukning. Så det jeg gør, i stedet for bare at strikke ret i masken på pinden, så skal jeg simpelthen her om bagfra og ind i ikke kun modermasken, men den næste modermaske. Så jeg tæller altså, her har vi masken på pinden. Her er masken under, og her er masken under den. Den går jeg ind i bagfra, og så trækker jeg ligesom lykken sådan der. Hov, vi gør det igen. Trækker lykken med op på pinden, sådan der. Og så strikker jeg den ret sammen med masken på pinden. Sådan. Og så kan jeg hive første maske over. Det gør vi lige et par gange mere. Så, vi har masken på pinden her, næste maske og anden maske. Den går jeg ind i bagfra, så tager jeg lykken med op på pinden, sådan der. Strikker den ret sammen med masken på pinden og hiver masken over her, sådan der. Vi tager den et par gange mere, så tæller maske på pinden, maske nummer 1. Og maske nummer 2 under, om bagfra her, have lykken, op på pinden, ret sammen, og masken over. Sådan. Så maske på pind, maske nummer 1, maske nummer 2. Det er denne her lykke her, som jeg tager om bagfra. Så jeg går om bagfra og tager lykken sådan der. Op på pinden. Strikker dem ret sammen. Og hiver masken over. Ups. Så det er sådan, man laver en dobbelt maskeaflukning. Jeg laver lige et par mere, og I kan bare kigge med, men ellers er jeg stille. Sådan. Og det er simpelthen sådan, man laver den dobbelte maskeaflukning, som I bruger i Haven Gloves. Rigtig god fornøjelse.